Og der har den altså ingen chance her. Det var meget godt, jeg havde sådan noget her på. Hvorfor er den ikke altså skulden der? Det er lidt klippes over den der. Nå, vi går så lige tage den ene. Jeg synes, vi skal lige have den lidt højere. Lige løfte op i den. Vi skal løfte op, så jeg kan bruge den. Så! Hvor er det? Kan du lade være med at bide dig? Nå. Aldrig mere hop ind i vatten på næste. Er du klar? Ja. Så. Bad out of here.